Vi sidder inde i en Opus 365, som er en polsk campingvogn. De slår sig op på at være Danmarks billigste campingvogn, og man kan sige, det er sådan i, kan man sige, et frisk alternativ til en teltvogn, en luksusudgave af en teltvogn, kan man sige. Det er en campingvogn selvfølgelig, der er glasfiber på taget og i hele karossen. Der er Dometic køleskab, der er Dometic gasplus, Truma-ovn, Tedford toilet, så man kan sige, det er et anerkendt gode mærker, man har anvendt i produktionen, og det synes jeg klart er et stort plus. Omvendt er det selvfølgelig også klart, at man får ikke det hele for det halve. Der er selvfølgelig nogle ting, man ikke får i en vogn som den her. Der er en enkelt stikkontakt, det er fint. Der er selvfølgelig ikke plads til med stikkontakter. Det er som sagt en billig vogn, og det gør selvfølgelig, at man kan ikke få alting. Den henvender sig typisk til, kan man sige, til nye unge campister, eller til mennesker, som har lyst til at gå på jagt, gå på fiskeri, følge deres børn rundt til sport, hvor man nemt kan hægte en campingvogn på krogen. Det vil give god mening at købe et fortelt, så man får en lille smule mere plads at opholde sig i. Og man kan sige, omkring pladsen, det er jo ikke nogen stor vogn, så er man et kæmpestort menneske, jamen så vil sådan en vogn her komme til at føles for trang. Jeg kan lige ligge her med min 1,91 meter, og jeg kan sådan lige gå rundt herinde, men det ville være fint, hvis man var en lille smule lavere, end jeg er, hvis det sådan skal være komfortabelt. Men altså, det er en fin vogn til de penge, man giver, og det er den kontekst, jeg synes, man skal se vognen i. Der får man faktisk rigtig meget vogn for sine skillinger, og det er et super fedt alternativ til en telefon. Jamen, vognen er rigtig god at køre med, synes jeg. Jeg havde den på krogen af en Mazda CX-3, og det var et super godt vogntog. Jeg kørte faktisk en dag, hvor det blæste en hel del, men den ligger meget, meget roligt, og det er ubesværet at komme rundt. Den har en totalvægt på 850 kilo, og det vil sige, stort set alt på det danske marked, der kan udstyres med en krog, kan trække den her campingvogn.